Nu skal I se, hvordan man kan bruge GeoGebra til at lave en graf. Når man starter GeoGebra op, så skal vi bruge regnearket for at taste vores tal ind. Regnearket kan man få frem heroppe under vis, eller man kan i den der lille menu, der er, når man starter, vælge den, der hedder tabel og tegning. Jeg har lavet nogle målinger, der handler om en mønt, der rusher afsted. Jeg har ændret højden på, hvor højt op den er rushet på min rushebane, og der måler jeg så rushelængden. Da jeg kun havde den 1 cm op, var rushelængden ikke så lang, den var 0,5. Og så taster jeg alle mine tal ind. Nu har jeg tastet alle mine tal ind. Jo flere tal, jo flere observationer man har, jo mere præcis kan man lave sin graf, eller jo bedre et billede af den. Nu skal jeg lave grafen. Det gør jeg ved at markere alle mine tal, højreklikke og skrive lav linje gennem punkter. Så får jeg min graf. Hvis jeg gerne vil se hele grafen, så kan jeg enten zoome mig frem til, eller jeg kan lige klikke i tegneblokken, højreklikke og vælge vis alle objekter. Så zoomer den ind, så jeg ser hele min graf. Det eneste er, at nu mangler jeg min x-akse og min y-akse. Dem kan jeg få frem igen ved at trykke på tandhjulet, tegneblok, og så kan jeg vælge min x-akse. Og min x-akse, det er jo noget med højden, så jeg skriver lige her, at det er højden. Og så vælger jeg her, at den skal holdes til kant. Y-aksen. Det handlede jo om rutsjelængden. Og så samtidig så trykker jeg hold til kant. Det her hold til kant, det betyder, at så kommer koordinaten, så kommer aksen til at sidde fast herude i kanten, så man kan bruge den til at aflæse. Man skal lige være opmærksom på det der med, at så sker den ikke i 0,0, som normalt et koordinatsystem skal gøre. Så har vi en fin graf her.